Hej Mika. Hey, nu er I der igen. Det er fandme hyggeligt, du. Velkommen til Femørens anden arrangement hernede. I dag der har vi hørt på Steelhouse. Steelhouse. Og nu kommer der C.V. Jørgensen, og bagefter så kommer der Sandman. Og det skal I altså bare være og se, ikke? Og være, det er rigtig godt, ikke? Hvis I kigger deroppe. I ser deroppe. Der er lige før, der kommer hul igennem, ikke? Og det var bare det, jeg ville sige. Og så hej mor. Men vi er gode venner nu og sådan noget. Hej igen. Men jeg kan ikke finde en. Jeg har fundet på fem her. Du har ikke fundet en skid, har jeg optaget. Jo. Er der Finland? Nej, der er ikke Finland. Okay, vi tager bare en anden. Er det ikke godt? Ja, tak. Bare lækkert. Tom. Ej, lad mig. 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 Ej, lad m